En fabel af Hellig Rode. De kender fablen om fanden, der var i nødskal gemt. En smed blev trods hamren og banden både skuffet og siden skræmt. Til fanden og nøden tog skorstenens vej. Se, sådan en smed er jeg. Og smedjen, det er min hjerne, og nøden det spørgsmålstegn om hemmelighedernes kerne, der gemmes bag skallens hegn. Tit jeg løs på den stakkels nød, men aldrig er skallen brød. Til er den i hjernens kammer, den nærer mig ved sine spring, og altid ved siden jeg rammer, og nøden hopper omkring. Så slår jeg et rasende slag til sidst, der bruger nøden sin list. Med et er der tomt bag panden, og smeden står dum som en stud. Jeg tror, i den nød var fanden, hvis det der ikke var Gud.